For en gangs skyld er der bred politisk enighed i Køge. I hvert fald var stort set alle partier tirsdag aften ude og sætte plakater op. Ved I, hvad klokken er? Ikke lige præcis, nej. Men den er et eller andet om aftenen. Finder du ud af? Kan jeg se. Halv ni. Er det sådan, at man i SF ikke kender klokken? Hvorfor? Mangler et ur på Køge TV? Klokken er 24, ikke? Den er lidt i ni. Hvad tid er det, man må hænge plakater om? Jamen, det er jo først efter midnat, men derfor gør vi det alligevel. Den er lidt i ni. Var det ikke først midnat, at der måtte hænges plakater op? Det kan godt være. Hvordan kan det være, at man er ude og hænge plakater op nu sådan adskillige timer før i grunden, og det faktisk er det samme hver eneste gang? For at få de bedste pladser. Simpelthen for at få de bedste pladser, og ikke for at drille de andre? Nej, det kan da godt være, det er lidt drill også, men det er da også primært for at få nogle gode pladser. Nej, det kan vi ikke. Det er fair play hele vejen igennem. Hvis det er fair play, hvorfor er det så ikke først til midnat? Det er jo lidt morsomt det her med, at vi skal vente alle sammen, og alle begynder før tiden, og alle går og venter på, hvem begynder nu først. Og jeg tror, traditionen tror, der tror jeg, S er startet først. Det synes jeg, antallet af plakater vidner om. Marie Stærk er jo plasteret til i hele byen. Det viser jo storhed. Altså det viser, at vi mener det her. Så når Køge vågner op i morgen tidlig, så kan man jo så kan man se, hvilke partier, der virkelig mener det her. Og vi er godt repræsenteret derude. Det er jeg glad for. Så pyt med, at der er regler. Næh, men vi kører der efter spillets regler. Gør vi ikke? Hvad var her? Vi kører der efter spillets regler. Der er jo regler for, hvilke højde og alt sådan noget. Så det skal vi nok. Vi generer ikke trafikken. Er der ikke også en regel om, hvornår man må gøre det? Jo, det er der vist nok. Som politiker kunne man godt forestille sig, at man skulle holde sådan nogle regler. Betyder det også, at du for eksempel kører for hurtigt på motorvejen og den slags? Ej, dog ikke. Der kører jeg pænt. Der er en sød pige. Det er kun lige med plakaterne. Jo, det burde man. Men altså, vi er jo ikke de eneste. Vi var jo ikke de første nede på stationen, kan man sige. Så hvis bare vi er mange nok, der kører for hurtigt på motorvejen, så er det i orden? Nej, men selvfølgelig er der jo regler og det ene så. Men lige omkring denne lille regel er der altså tilsyneladende fuld enighed blandt partierne om, at overtrædelse er okay. Her kl. 21.30 er stort set alt plastret til. Næsten. Nå.